Vi skal se på differentiationen af den naturlige logaritmefunktion ln af x. Vi har altså, at funktionen f af x er lig med ln af x, og så vil vi gerne finde den afledte funktion f mærke af x. Og det viser sig, at f mærke af x er lig med en x-del, så den afledte funktion af ln til x er lig med en x-del. Og lad os gå i gang med at bevise det resultat. Og til det bruger vi som sædvanligt tretrinsreglen, så vi starter med trin 1, hvor vi jo skal opskrive delta f, f af x plus delta x, minus f af x. Og funktionen f var jo ln af x, så det her det er det samme som ln af x plus delta x minus ln af x. Og så vil jeg lige gå til trin 2, inden jeg begynder at omskrive det her udtryk. Så jeg får delta f divideret med delta x, som altså er ln til x plus delta x minus ln af x, divideret med delta x. Nu vil jeg så omskrive brøken her, i det jeg vil indføre en ny variabel. Og lad mig lige prøve at illustrere her, hvis jeg har et koordinatsystem her, hvor jeg tegner grafen for den naturlige logaritme. Så har jeg en x-værdi her, og så ln til x her, så funktionsværdien, og her har jeg x plus delta x, og altså funktionsværdien ln til x plus delta x. Så vil jeg kalde ln til x for y, og afstanden op til den næste funktionsværdi heroppe vil jeg kalde delta y, og derfor kan jeg selvfølgelig kalde den funktionsværdi for y plus delta y. Vi har altså, at y er lig med ln af x, og y plus delta y er lig med ln af x plus delta x. Så har vi altså nu et udtryk for ln til x plus delta x givet ved y og delta y, og for ln til x, som altså er lig med y. Det vil sige, at vi kan erstatte hele tælleren i differentialkvotienten herovre med de her udtryk for y. Men vi har jo også en nævner herover med delta x i, så lad os lige se, om vi ikke også kan erstatte den med noget, der indeholder y. Og for at gøre det, så vil vi faktisk isolere delta x i det her udtryk. Og der skal vi udnytte, at vi kan ophæve funktionen ln ved at bruge den omvendte funktion på udtrykket. Og den omvendte funktion til ln, det er jo den naturlige eksponentielle funktion e i x. Det vil sige, at hvis jeg skal have ophævet ln her, så skal jeg simpelthen tage bruge funktionen e i x på begge sider i den her ligning. Så jeg skriver op e i y plus delta y, så har jeg brugt e på venstre siden, og det er så lige med e i ln til x plus delta x. Og som sagt, så ophæver e og ln så hinanden her på højre siden, så der står så bare x plus delta x, som altså er lige med e i y, e i y plus delta y. Nu kan vi jo så isolere delta x i den her ligning, men vi har jo stadigvæk det her x, som vi gerne vil have skrevet, omskrevet til noget, der indeholder y i stedet for, men det kan vi jo så bruge den anden ligning her til. Fordi hvis vi også bruger den naturlige eksponentielle funktion på begge sider i den,
så får vi altså e i y er lige med e i ln til x, eller e i y er lige med e og ln spiser hinanden, og så er der x tilbage. Og det vil altså alt i alt sige, at hvis jeg isolerer delta x i ligningen her til højre, delta x, den er altså e i y plus delta y, så skal vi jo flytte x'et herover og trække det fra. Det vil sige, at jeg skal faktisk trække e i y det fra. Så, undskyld, vi får det her udtryk. Og så er vi klar til at indsætte i differenskvotienten over til venstre. Delta f divideret med delta x. ln til x plus delta x, ja det var lige med y plus delta y. Minus ln af x, det var lige med y. Så minus y divideret med, og så i stedet for delta x, skriver vi udtrykket her, e i y plus delta y minus e i y. Og så lægger vi lige mærke til, at der står y minus y op i tælleren, så de går ud med hinanden. Så delta f divideret med delta x, det er altså lige med delta y divideret med e i y plus delta y minus e i y. Så hvis vi nu kigger nærmere på brøken her, så er det forhåbentlig nemt at se, at den har jo visse lighedspunkter med differenskvotienten for funktionen e i x'te. Hernede i nævneren, der har vi forskellen mellem to funktionsværdier for funktionen e i x'te, eller i det her tilfælde kalder vi jo den variable for y, men det er jo bare et andet navn for variablen, så det gør ikke nogen forskel. Men vi har altså forskellen mellem to funktionsværdier hernede i nævneren, og så har vi så en forskel mellem y-værdierne, som altså er det vi normalt kalder x heroppe i tælleren. Så det vil sige, hvis der havde stået x i stedet for y, og så der var byttet om på tæller og nævner, så vil det faktisk være differenskvotienten for funktionen e i x'te. Og lad mig lige gøre det, at jeg prøver at omskrive udtrykket en lille smule, i det jeg lige ser, at hvis jeg dividerer 1 med følgende brøk, e i y plus delta y minus e i y divideret med delta y, så får jeg det, der står ovenfor. Jeg har altså mit et-tal heroppe i tælleren, så skal jeg dividere det med en brøk, og det gør man jo ved at dividere med den og gange med den omvendte. Det vil sige, at jeg skal vende brøken herom og gange med den, og så får jeg jo brøken ovenfor. Det vil sige, at her har jeg altså 1 divideret med differenskvotienten for funktionen e i x, eller e i y, det rettere sagt, fordi variablen nu hedder y. Og det vil jo sige, at hvis jeg nu går til trin 3 i tretrinsreglen, og altså skal se på, hvad der sker med det her udtryk, når delta x går imod 0, ja, så er det jo i hvert fald klart, at brøken her går imod 1 divideret med differentialkvotienten for funktionen e i x eller e i y, det rettere sagt, som jo er funktionen selv, som vi har bevist i en anden video. Og det går den jo altså imod, når delta y går mod 0. Men vi ved altså, hvad brøken her, som jo er lige med delta f divideret med delta x, går imod, når delta y går mod 0. Men vi er jo interesseret i at finde ud af, hvad den går imod, når delta x går mod 0. Men hvis vi nu kunne vise, eller kunne indse, at delta y går mod 0, når delta x går mod 0, så vil brøken her jo gå mod den samme værdi, når delta x går mod 0, som den altså gør, når delta y går mod 0. Men hvis vi lige kigger tilbage på grafen heroppe, hvor vi definerede y og y plus delta y, ja, så kan vi jo se, at ln af x
er en pæn kontinueret funktion. Det vil sige, når delta x går mod 0, det vil sige, at den her x-værdi kommer tættere og tættere på den anden x-værdi, så vil den her y-værdi komme tættere og tættere på den anden y-værdi, og det vil sige, at delta y bliver mindre og mindre, går altså mod 0. Så vi konkluderer altså, og lad mig lige skrive det op her, vi konkluderer, at delta y går imod 0, når delta x går imod 0, og derfor er f mærke af x, som altså er grænseværdien for delta x gående imod 0, af delta f divideret med delta x, altså grænseværdien for, eller af, grænseværdien for delta x gående mod 0 af vores udtryk her, 1 divideret med e i y plus delta y minus e i y divideret med delta y den grænseværdi, den må være lige med 1 divideret med e i y. Det er altså fordi nævneren hernede er differenskvotienten for funktionen e i x, det bare med variablen y indsat i stedet for x. Og når delta x går mod 0, så går delta y altså også mod 0. Det vil sige, at brøken hernede, eller nævneren hernede, eller rettere sagt brøken, som er i nævneren her, går imod den afledte funktion for e i y, som jo er funktionen selv, e i y. Men så er vi næsten færdige, fordi vi mangler sådan set bare lige at få det her sidste udtryk her omskrevet, så vi slipper for det her y. Men vi ved jo heroppe fra, at e i y det er lige med x, så 1 divideret med e i y det er simpelthen lige med 1 divideret med x. Og det vil altså sige, at vi kan konkludere, at f mærke af x er lige med 1 divideret med x, som jo også var det, vi påstod ovenfor.